Men til gengæld, når man siger noget, som du ikke er så god til, så gør du kørt vej rundt om alt muligt andet, og gør det til alt muligt, så ja. Det ikke er sådan noget. Hvad indrømmer det, mens jeg ved det ikke? Hvad altså. indrømmer jeg? Det er indrømmer, jeg rinder. Ja. Jeg lige noget, ikke, og så er det logisk. Okay, en ting. Hvad mere skal jeg indrømme? Jeg er god til alt muligt andet. Right. Hvad skal jeg indrømme? Jeg kan da ikke stå og indrømme, at jeg ikke er god til at spille klaver, når jeg er god til at spille klaver. Ikke mere. Det er kompen, der lukker. Klaus sagde, at det var Lars, der lukkede i dag. Nå, jamen han er her til, at vi lukker, så går han. Vi vil lukke butikken. Ja, det har vi også. Ikke, han er ikke til at lukke det hele af. Okay, så meget. Han gik ja, 5 år. Ja, der vil jeg nok lige lidt mere. Ja, okay. Skal jeg lige hjem og sende noget New Girl og... Hvad var det mere, du sagde? Jeg hørte ikke efter. Nej, netop. Prøv at se, der er fyr. Prøv at lys på. Det kommer lige om lidt. Tak for det. Tak for det.